Jeg vil bare sige, at I har været det bedste lærer nogensinde, jeg har haft i alle mine skoletider. Nej, det er vi glade For for. alle de skoler, jeg har været på, Ja. I er nok det bedste, jeg har haft. Åh. Og jeg er så glad for, at jeg kom i den her klasse med alle sammen. Vi er alle sammen. I har gjort det så godt, og I har behandlet mig rigtig godt, og jeg behandler jer rigtig godt også. Ja. Ja. Det har været nogle sjove eventyr med at være sammen med klassen, Ja. og jeg vil virkelig sige, at jeg har nydt det. Hvor er du sød. Alle de gode tider, vi har haft, og alle de sjove tider, og de onde tider. Det har altid været så godt. Og jeg vil bare sige tusind tak for det hele, og tusind tak for eventyret og hvordan I er. Selv tak. Selv tak.